Hallej og velkommen til. Jeg har fået unlocket det første af de hemmelige guldskins. Eller hemmelige er de som sådan ikke, men lidt, fordi man skal jo være i høj level for, at man ligesom kan se, at de er der. Og den jeg sådan ligesom gerne vil have. Jeg er fuldstændig glad med hende her, den sidste. Det er ham her, jeg gerne vil have. Jeg synes faktisk, han er meget fed i guld. Og jeg kan godt lide det der med, at de ikke er helt guld, men der også er den der, pinke Kevin-effekt, kan man kalde det. Jeg ved en som Jesper, han nok synes det var fedt, at de var helt guld. Så tror jeg, at han er gået efter at grinde sig op til at få dem. Men jeg mangler så 7 levels for ham her, og så skal jeg op i 225 for at få hende her. Jeg går nok altså at få hende, men det er ikke sådan, altså, en must, tænker jeg. Jeg får Ras. Han er nice. Ja, vi spiller med Nufi, og okay, games startede lidt, gik lidt bedre senere hen, og så sluttede det sådan lidt, skuffet igen. Sådan det. Og igen skal jeg lige sige, husk at deltage i giveawayet, hvis I ikke har gjort det. Der er et link til det nede i beskrivelsen. Det foregår på Instagram. I kan se, hvad man skal derinde. I skal ikke begynde at skrive noget her, men I gerne vil. I skal gøre det ind på Instagram. På en kommentar og et like og følg mig. Ja, lad os komme i gang. Yes. Jeg læste på Twitter, at der er nogle rygter om. Jeg ved ikke, om det passer. Men at der kommer sådan nogle alien circles. Sådan nogle, du gør det ligesom i dag i korn. I film. Altså. Og hvis det passer, så kan det jo godt være, at det har sådan noget med noget alien- og rumagtigt noget at gøre næste sæson. Så giver det bare ingen mening. Så er det bare sådan helt dab. Ja, simpelthen. Så giver det bare ingen mening, at de har fjernet kornet helt, hvis der så skulle komme korn igen med cirkler i. Altså, skulle de stille og roligt have fjernet sådan nogle pletter af det? Ja, nemlig. Det giver mere mening. Masser af liv. Simpelthen. Han kan ikke have meget liv, han har ikke poppet noget imens. Uha. Jeg popper lidt der. Fuck. Okay. Det sagde med en escape plan. Ja. Lidt ærgerligt, fordi jeg ikke nåede at smide den der. Ja, det er faktisk rigtigt. Ikke balls. Yeet! Oh shit, det er dem fra før! Hvad er det? Vent, hvordan kan det være det? Det kan det ikke være. Det var sådan, men det var et hvidt skin. Ja, dem er der så mange af dem der. Jamen, ved du hvad, Nufi? Det bliver sgu bare take 2 lige med. Så har vi næste respawn, man. Let's go! Nej, det gør vi heller ikke. Okay, så tager vi heller ikke den. Rør den lige. Videre! Er også folk, let's go! det var mig forleden. Ja, det er fandme mange i hvert fald. Så tager du en bil nu. Ja, det er så jeg tænker. Den har 40 HP, det... Nope. Så du har taget turen fra lazy til spire til crops til dirty. Og så dør du sikkert, så bliver du bare headshot sniper, mens du sidder i rebooter. En eller anden bot, der ikke er gået endnu. Hvad var snakket med ham der? Hvad fanden sker? Ja, jeg sad fast i... Lad være med det. I fast i en sten. Mit tip. Ja, så fast i en fucking sten. Det er jo heldig, når du lige drog i det fik. Ja, sådan er det. De havde ikke været der, hvis du havde drog i det skjold der. Det er minis. Det kan godt være, en af dem havde været der. Man ved aldrig. What the fuck, en superheld. Ja, jeg kan ikke reboot dig igen. Bare det lige. Han var en fucking gamer, ham der. Hold da shit. Så meget en held. Wait, min skærm blev sort. Hvad fanden har jeg gjort? Og den kom der igen. Okay, vi er back. Nu, hvor du gerne lande, og hvor du gerne rebootes? Okay. Kom så, kønne. Du er en kvinde. Hvem fik du ham? Ja. Nej, nice, Kønne, du er bare en bedre spiller. Så Pleasant? Nej. Ah, okay. Nu har jeg ikke lyst til at spectate mere. Kan jeg bare spise kokosnødder, som man Nej. Kan spise kål? Nej. Nej. Det er lidt lort, Kønne, du ikke lige advarer. Se, jeg føler, jeg svarer så hurtigt, jeg kunne det. Kønne, svar nu. Kan jeg eller kan jeg ikke? Nok den ene. 101. Er der noget lige sådan en bil? Det er dig. Nevermind. Gordim.
Jeg er så god til at troll, at selv når jeg ikke troller, så troller. Yep. En med mig! Hvor det er en fucking bot, det her. Åh. Oh. Det var langt siden, jeg har set dem. Control alt deleted. Dem er der ikke så mange af mere, det er dejligt. My little pony! My little pony, isn't the world a lovely place? 89 på ham, der flyver. Who is flying on the wings of love? Han er riftet. Hvad fanden rifter nu? En ramte 23, en ramte 46. Han ramte igen, han er ramt. For rammer også, der ramte ind. Jeg røg ud i stormen. Det gør du så. Wait, er det mig? Wait, har du skudt for mig? Prank, prank. Jeg skal lige se, har de også en stink for what? En healer for ikke, hvad vi kommer til at vinde i hvert fald. Nej, det er det ikke, så jeg skal jo op og have shoppet nogen ud. Så hun har en APG også. Jeg kan spleef det meste. Ja, det ryger, det ryger nu. Det er meget uheldigt, det der. Wait. Det var mig, der spleefede det. Kan du shoppe mig over til dig måske? Eller bare prøv at komme med. Jeg prøver bare at kravle over. Jeg var lige på kanten af zonen. Jeg havde 12 HP, så jeg blev sådan ramt to blind, gange. Blind der, blind der. Gik ned også. Han røg ud derfra. Ja. Han havde heller ikke meget liv. Den heal-off kunne vi måske godt have vundet. Ja, lige mod ham der, skulle vi nok gøre. Han havde et tick derude. Man er så langsom, når man har blevet shockwavet, så jeg er sådan shockwavet ned, og så ramte jeg mig selv på vej ned. Og så var jeg sådan, jeg havde 12 HP, og jeg krydsede lige kant, jeg var sådan lige her. Og så kunne jeg ikke nå dreje ind. Jeg kan så... ikke se en fik. Okay. Ej, kønner du så ikke kun at blive fjernet? What? You've never played Tuba Simulator? Det er sgu da helt nyt. Det er sgu da crazy. Ej, det havde du set, ikke? Jo, jeg var ordentligt. Lol. Fordi vi har snakket om det. Ja, nemlig. Og vi så det den anden dag også. En pil. Har du hvor mange pil? Jeg har 7. Fuck. Og jeg skal kun bruge en. Skal vi bare blive ved med det her, eller? Ja, men det er meget mere spændende. Jeg forventer den aldrig. Jeg blev kæmpe meget debatet af det her i et solo game. Der er nogen, der løser den her? Ja, jeg skød. Jeg brugte min pil. Jeg troede, det var en person, der sådan, jeg løb efter en. Så var det en fucking... Pil bag dig. Ja, så var det en fucking NPC. Nå, tak. Den anden er også nede. Han er dinget. Nu er han er pisse uheldig, det jeg lavede der. Ja, jeg pikerer sig med mig selv. Ja, han er cracked. Så bliver han ret irriteret på det der, tror jeg. Men hvor er den? Hvor er han nu? Ja, man vil nok stinke igen nu. Jeg ved ikke, hvor han er han. Og der, han løber ind med stink igen. Okay, jeg brugte min sidste stink. Ja, jeg skød med. Okay, jeg er chokvævet også væk, tror jeg. Ja, nej, jeg er chokvævet også. Nå, vi skal op i chokvævet, det er meget smart bedre. Og nu, de finder aldrig mig, så. Hvis du kan komme væk, så er vi good. Nej, et fedt skud, jeg har der. Ellers. Jeg ramte den ene. Han er cracked. Ramte ham, der fløj, han er cracked. Ja, han er død. Okay, der er der. Okay, det er fedt. Ja, han sidder bag brusken. Nice. Og jeg fik også killet på ham før. Han cracked. Og ud i zonen. Han kommer ind igen. Prøver at få ham længere ud med zonen. Hvad er han? Det er sådan noget mig. Gæl, han flyver bare rundt. Ja, det gør han. Jeg sætter ham lidt rundt. Fuck. Okay, han er hurtig til at skifte åbent mig. Jeg har ikke noget godt til. Nice. Du er med, Unufi. Denne gang. Wait. Nej, der er ikke noget fyld på. Vi er chokfører så. Jeg har der nu, bare rolig. Don't you worry, child. Så... Yeah, it's got a place for you! Jeg ved godt, du kommer nok ikke op, men... Altså... Det er tanken, der tæller. El Dango, El Dalo. Ja, yeah, det. El Dango, El Donadalo. Du er usynlig nu, men du er lige her. Jeg kan faktisk godt gå rundt. Jeg er et batteri! Hey! kan jeg overleve det fald, eller ikke? Skal du på din bådtur? Det er det, jeg overvejer.
Jeg var bare altså, sådan der. I det gamle... I det gamle, der kunne du jo ikke overlede det der. Nej, det men, tror jeg ikke, jeg kunne. Jeg tror faktisk, det var lidt for stejl. Jeg har set på jer før, at død er hoppet. Falde ud derfra. Men det var, det var også helt... Ej, du er nok oppe på tæten... Jeg kan ikke huske det. Ja, så... Ja, den skal du... Jeg skulle lige til at sige, den skal du da ikke... Nej, nej, det skulle jeg have... Du tog den ikke med. Du tog den ikke med. Great. Lad nu være med at være dum. Skift den grønne tag ud. Hvad er der... Wait, det er også det, jeg gjorde. Okay. Ja. Yeah. Kønne, det var... Der buggede mit spil. Er der lige... Det her... Kønne, jeg tror bare, det var dig, der buggede. Jeg tror, din hjerne buggede. Søs. Det kan ikke... Det kan ikke være rigtigt. Nak. Hvad var det, du skød efter? Jeg vil bare lige skyde duller, det har jeg ikke gjort den. Åh. Nu har de også kun været ude i 3 dage eller sådan noget. Kom ud i går, okay, det? Det føles som lang tid. Det føles som om, at det var rigtig lang tid, så altså, jeg kunne lade nu. En guld infantry og et bækshjelt. Jeg går lige ned og bruger min harpyn. Kønne, du har aldrig nogensinde sagt harpyn rigtigt. Harpyn? Harpyn. Brug min harpyn. Hvis? Næh. Nå. Bedre når du siger det. Nå, okay, men det er fordi du kommenterer på det hver gang. Så tænker jeg, så må jeg... Ja, men... Jeg tror det er fordi, at du ikke... Du siger det ikke bevidst på den måde, du gør det bare. Jo, ja, det kan ikke godt være. Det er ligesom, når jeg bare siger, at dealer man, så er det ikke bevidst, så det er bare noget, der sker. Jeg går også lige ned og snakker med Jonsi. Okay, jeg kommer med. Nå, okay, du sagde, altså ved mig, du sagde en lyd, og så sagde den. Så valgte den at sige, det skal vi ikke gøre. Ja. Det sker tit. Jep, jeg ved ikke hvorfor, men Men du er ikke, du klager ikke. Nej, men jeg bare mærke, fordi du skal lyde, når jeg synger. Det er faktisk lidt tavligt. Jamen, det er det nemlig. Midkit, magter jeg pop det? Pop et bitch. Pop den booty. Midkit mere. Jeg er meget gerne mig til at poppe det. Jeg popper det. Kønne, men der er timer på. Nuffi! Bare rolig, du kan godt nå det. Okay, du kan ikke nå det. Jeg har mindre liv! Så er det helt vejen mere. Det skal jo... Okay, L. Who is L? Oh my gosh. Nej, du skal, hvis du gør... Lad være. Lad være. Han tager lige den, kan du sgu godt. Jeg må tage min A i stedet for. I have yeet. Nej, du skal ikke vise det på. Nu er vi skal også... Vi skal... Kom on. Det var ikke engang min. Oh my fucking god. Okay, jeg skal ikke have det medkit her. Jeg dør, så din skyld. Det vil jeg så gøre lige der. Det er jo smart, og jeg har ikke noget at komme væk med. Wait! Nu er jeg nok ud her. Jeg er ikke ud. Det var godt nok tæt på. Hvor fanden til... Find en midkat. Jeg ved, hvor du er. Hold lige kæft. Fuck. Jeg skal shockwave sådan. Ja. Der er ikke en bue. Ja, jeg bruger sgu også. Der var dog nogen, der lige skød en bue efter mig, virkelig det til. Og så er der nogen her i en bus med en RPG også. Okay, jamen det er også meget fedt. Så den her fornemmer jeg lidt, jeg spiller alene. Det kunne meget vel være. Kæft, der var mange hold over det hele. Der var mange mennesker, det var over det hele, og de her bare alle sammen shockwaves. Yep. Hvad skal der for, at vi finder... Eller, at vi finder en bue der, men først der. Ja, det er ikke en, jeg kan komme over til, fordi der sidder nogen over den. Nej, nemlig. Det er virkelig voldsomt. Og bussen der, okay, det kunne man så. Hvad må du slæse, at jeg... Ej, det her, det er nok... Her sidder jeg også fint! Kæft! Og du var skudt bagfra. Wow, det er 25 hold! Fuck! Det, ej, det var... Altså, det var... Langsomt, vi har haft så skuffet det game. Altså, vi var i virkelig mange byer. Uden at finde en bue. Jeg hænger, vi tror, vi lander. Jo, vi lander cracky! Jeg synes, du tog til stealth, der var heller ikke nogen bue. Og så forbi pladsen, der var heller ikke en bue. Det er lidt voldsomt, synes jeg. Det var bare lidt en kæling. Jeg skulle prøve at skyde hende for dig. Jamen, jeg siger til en, det er en fejl jo. Jamen det... Det fatter hun ikke en skid af. Du har sgu lige skudt hende. Var en dårlig undskyldning at sige, det var en fejl. Altså, hvis jeg skyder hende en gang i hovedet, og så bagefter siger, det er en fejl, så må hun da acceptere det. Ah, Nuffi.
Men synes jeg ikke, du skal være på fucking AI'ens side her? Jo, det er nogen, der... Okay, de nader for mig, eller? Jeg tror bare, han kastede en lækker ramme sigte efter mig. Det har jeg engang gjort. Men det endte med at blive farligt. Ja, jeg tror bare, han er på at kaste den væk. Eller hvad? Ja, han løber væk nu. Ja, han har ikke set dig. Ej, hvad er det tidspunkt at hoppe på, mate? Hvad laver han? Arme 89. Er det en, AI, der lige vil nade mig? Det var fandme mærkeligt, det der. Prøv at tænke den fucking lille P90, den der. Jeg tror, den shit døde. En lille tech. Åh, mand. Du elsker at se den, når du hader at se det. Nej, ja, man hader bare gerne aldrig at se det. Fucking nu med du... Wait, det er NPC'en, han er ved at nakke. Det kunne godt ligne noget... Men han spidfighter den rimelig hårdt. Det tror jeg ikke. Get pre-fight, kid. Okay. Jeg skød lige efter, at man reagerede overhovedet ikke på det. Jeg tror sådan at ride. Okay, der kommer et hold mere. Fuck, der er mange hold her. Altså virkelig mange hold. Han bygger heller ikke. Hans mate prøver at komme ind og bygge for ham. Oj! Igen? Oj! En bus, som man kan huske. En bus, som man kan daske. Hvorfor er det en limo rock lige pludselig? Det gør noget, kan det ikke? Jo. Vi kommer aldrig til at få high ground, hvis vi bliver ved med at være under den her. Det ved jeg godt. Men der er simpelthen en RPG. De er fucking trolde, ja, så... Hvem er det, der trammer på min bro? Eller hvem er det, der skyder RPG'er på min bro? Vi gør jeg sådan noget. Ja, fuck. Det gør jeg også, det der. Hvad fanden laver jeg? Sneaky. Så er der limbo rock tid, kønne. Ja, nu forventer de aldrig, den her. Ja, jeg havde gjort den oppe. Ej, han sad lige der. Okay. Han havde godt læst den. Han vidste godt, at jeg sad der. Ja, det er all you. Det er min heal off, den her. Det er, den har du vundet. Mate! Der er stadig nogen over dig. Jeg kommer aldrig nogensinde til at være inde. En er på at tage din væg, tror jeg. Næh, det er sådan af. Oh. RPG. Ja, yeah, dem er ovenpå, de... Er der nogen over? Ja, der er nogen. Okay, de... Han er begyndt. Hvordan blev du ikke ramt? Hvordan dør jeg ikke til zonen? Ja, men så død. Ja, det var ham der, altså. Hvorfor han mig lige så ikke kommet til at... der manglede vel lidt heal. Ja, det var ikke smart af mig at løbe ud af zonen der, det var det ikke. Der fik jeg kastet det, okay? Jamen, det er fordi, jeg prøvede at sådan komme... ved siden af broen, og så chokede jeg op forbi den, men så strejfede jeg kanten, hvilket bare fik mig til at slynge direkte til den ene side. Så det var lidt ærgerligt. Det var det der.